Vi kender godt alle sammen den her situation, ikke? Vores hund leger med vores sko. Vores hund går ud og henter vores sko, som han lige har gjort nu. Og det gider vi jo bare ikke. Det du kan, det er i stedet for. Nu har jeg jo vist ham det her med snoren, at han skal holde op med at trække og alle de her ting. Han kender også godt ordet nej, hvor vi egentlig har lært ham det. Nej, og gør noget andet i stedet for. Nu skal I bare se, nu opmuntrer jeg ham faktisk til at lege med dem, fordi I skal se det, hvad det er, der sker. Så følg en gang med. Magnifikt!